Mette, hvad handler faget om? Faget det handler om at blive godt rustet til at kende sig selv og til at håndtere de konflikter, der vil opstå på en arbejdsplads. Og konflikter i sig selv er jo egentlig også ganske gode og konstruktive. Det er der, vi kan mærke hinanden, det er der, vi kan udvikle, vi kan nytænke. Men det kan også vise sig som spændinger i eller mellem mennesker, og som skal håndteres, og som kan blive destruktive. Så som leder her eller studerende i det her fag, så vil du lære at skelne mellem typer af konflikter. Du vil lære at kunne håndtere dem. Du vil lære dig selv at kende mere i forhold til, hvor er det, jeg bliver udfordret i konflikter. Er mine tendenser at trække mig, eller er mine tendenser at puste mig op? Og hvad er det egentlig, der trigger mig, og hvorfor? Hvilke typer konflikter skal jeg turde træde ind i? Hvilke skal jeg ikke? Så det bliver en meget mere sådan selverkendelse, og der bliver en meget oplevelse af at få kompetence i noget, der ellers kan være svært at gøre noget ved. Medarbejderne bliver dygtigere på deres arbejdsplads, men de bliver egentlig også dygtigere sådan relationelt generelt i det her fag. Hvordan foregår din undervisning? I det her fag foregår det som en kombination af også noget fælles undervisning på klassen, hvor jeg præsenterer noget, men også rigtig meget med at få prøvet af, få det øvet, få analyseret, have egne cases og praksiser i gang. Og i det her fag, der viser jeg også demoer, så noget af det, de skal lære, er noget af det, de ser. Så vi går omkring det, og vi træner det, og vi prøver det af med afsæt i meget praksis også. Hvad siger de studerende om faget? De studerende siger, at det her fag, det virkelig er noget, der rykker for dem, altså som mennesker. Og som leder eller koordinator, eller hvad de er, de bliver klogere på sig selv. Hvad er mine konfliktstile? Hvad er mine tendenser? De bliver klogere på, hvor er det, jeg reagerer og får trigger frem for at kan berolige mig selv og håndtere det og vælge at handle. De oplever også at få nogle konkrete værktøjer til at kunne agere på en måde, de synes, der er ordentligt og professionelt i forhold til konflikter.